så. Vi skal ikke smække så med dørene. Nej, det er bare fordi, der er gennemtræk. Overtræk? Nej. Gennemtræk. Ja, okay, det er så fint nok. Åh ja, jamen velkommen til. Og Søren, du holder lige fingrene fra dåsen der. Det er typisk jer socialdemokrater. I skal altid have en finger i en eller anden dåse. Ja, det kommer fra de konservative. I har altid fingeren på aftrækkeren eller proptrækkeren, ja. Ja. Så, I to. Nu skal vi have fordelt de her sommerferier på den rigtige måde. Ja, altså det ligger sådan, jeg skal ikke holde sommerferie i år. Nej. Det var sådan set heller ikke min plan, nej. Heller ikke din, nej. Jamen, så bliver det jo forholdsvis nemt at fordele de her borgmesterposter, fordi jeg skal sådan set heller ikke på sommerferie i år. Så det er jo rigtig godt, og sådan er det. Sten, du holder også lige fingrene fra kassen der, tak. Ja, men borgmester, nu er det jo sådan, at nu har jeg undersøgt det lidt. Altså, der er jo nogle vederlag, man kan få for at blive karriereborgmester. Hold, det er alt for kompliceret, det du kommer med der. Det vil jeg faktisk også sige. Nå, ja. Godt. Ja. Men så er vi jo så... Søren, sæt dig! Det var da utroligt. Jamen, jeg har jo faktisk undersøgt det så meget, at jeg egentlig har gjort og lavet en retfærdig måde, som vi kan gøre det på. Ja. Så jeg har faktisk allerede gjort klar til det, hvis I vil se det. Ja, tak. Ja. Det er sgu nok en dum idé. Garanteret. Ja, det tænker jeg. Hvad er det nu? Ej, hold op, Sten. Det ser sgu da spændende ud, det der, hva'? Skal vi tilbage? Det er vist lidt mere spændende, det her. Nu skal I se. Nu har jeg taget de to skåle her, hvor vi så trækker fra. Og så er det jo så det, der står på, som vi skal gøre, så vi får optjent vores vederlag. Det er spændende. Hva? Jeg synes, det er et godt forslag. Og jeg foreslår rent faktisk, at Søren, du skal trække den røde skål. Ja, det passer også til partifarve, kan man sige. Og Sten, du trækker den grønne skål. Tror I nu, det går? I selvfølgelig går det. Ja. Det er sådan, det, vi er, og det er sådan, vi gør det. Ikke? Ja, det er godt. Og Søren, du får lov til at starte. Værsgod. Og jeg vil som borgmester selvfølgelig gerne have lov at læse op, hvad der står på siden. Ja, vel, Mads. Ja, du skal jo også lave et eller andet, ja. Det var det. Mange tak. Ja, der står vederlag uanset hvad. Ja. Ja, du er godt nok heldig. Ja, det var nok, ja. Det var flot. Ja, nå Sten, så er det din tur. Tak for det. Tømning af borgmesterens postkasse, 37.700 kroner. Ja. Det kan jeg godt. Det var godt. Du skal huske at give ham den nøgle, altså, hvor han ikke gjorde den. Ja, den sidder jeg tungt på. Så er det din tur. Ja, tak for det. Vil du lige passe dig selv? Ja, hvad står der? Vederlag uanset hvad. Ja. Det kan vi, ja. Det var flot. Tak. Stiltigt. Nej, det er ikke heldigt. Det er en god plan, det her. Ja. Håndtryk til flaskesamler på gaden i Varde, 37.700 kroner. Jo, det kan jeg godt da. Nå, godt. Du må gerne slippe. Ja, tak. Søren, så er det dig. Ja. Jamen, det er jo, jeg får faktisk, jeg har en tilbage, det er heldigt. Ja, jeg ved, hvad der står på det. Ja. Vederlag, uanset hvad. Ja. Det må jeg sige, Søren. Nå, Sten. Søren, sæt dig. Tak. Stå til rådighed for ingenting. 37.700 kroner. Det gør jeg allerede. Det var flot. Jamen, det var godt, så tænker jeg faktisk, at vi alle er tilfredse, og så har jeg faktisk kun tilbage ønske en rigtig god ferie. Ja, tak. Ja, ja, god ferie, ja. Ja, tusind tak. nej. Jeg kunne ikke undgå at høre jer ude på gangen. Åh,
Er det nu helt lovligt, det I gør det her? Det er ikke noget, vi vil vide noget om. Sådan har vi altid gjort det. Ja. Nå, jamen, så er det vel i orden. Det er faktisk dit problem, lille kommunaldirektør. For helvede, jeg kan ikke lide dig. Jeg sidder så med knarsler. Er det nu ikke lidt dumt, det vi gør her? Nej, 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 nej. Det er sådan, vi er, og det er sådan, vi gør. Ikke? Ja, og vi kan jo altid give penge tilbage, hvis der er nogen, der får nogle mistanke, jo. Er du dum, eller hvad? Ja. Nå. Okay. Ja, det er jeg vel så også, hvis jeg er enig med Søren. Ja, det er du da. Men altså, skulle det komme dertil, så har jeg formuleret et lille skriv, som der ikke er nogen som helst, der forstår noget som helst af. Så ja. Jo, må vi høre. Jo, men det må I vel så egentlig gerne. Jeg skal lige have fundet den her. Ja, ja. Nå. Men det lyder således. Pengene har ingen betydning for skatteborgerne i Varde Kommune. Pengene vil være i spil til en honorering. De penge har ingen anvendelse den dag i dag, så de ligger sådan set i kassen. Det bliver et nulsumsspil for skatteyderne, fordi at pengene er allokeret til politisk arbejde, så de har ingen anvendelse nu. Hvad siger I så? Ja, det fattede vi ingen skid af. Sig mig, I er dumme, eller hvad? Ja. Nå, jamen så alt som det plejer at være, så er der kun tilbage en god ferie, og tak for et rigtig godt møde. Ja, ja. God ferie. Godt, tusind tak.